Jeg hedder Peter Christensen. Jeg er statsautoriseret revisor ved BDO på havnen i Hirtshals. Og stafetten har jeg fået fra Lars Olsen fra Nordic Seafood. Jeg er født og opvokset i Hirtshals, og jeg har haft hele min erhvervskarriere i Hirtshals. Jeg havde først 7 år som mælkedreng ved Henry Rams, og derefter var jeg bydreng 4 år nede ved Bager Krage, og de sidste 42 år, der har jeg arbejdet som revisor ved BDO. Jeg blev leder ved BDO i 1991, og det var en vanskelig tid for fiskeriet og dermed for hele byen. Der var alt for mange fartøjer til alt for få kvoter. Og det er sådan, når det går godt for fiskeriet, så smitter det af på servicevirksomheder og fiskeindustrien og omvendt, når det går skidt, ja, så har det også en negativ effekt der. Men så efter årtusindskiftet, der skete der en hel masse på omkring havnen. Havnen dem blev overtaget af kommunen, og det satte skub i en række nye tiltag på havnen, og ja, der er kommet nye færgeruter, og der er fisketerminalen er kommet til. Der har været en stor landudvidelse, og senest nu med opførelse af møllerne. Der kom også, der i starten af nullerne, der kom der nye regler på fiskeriområdet, og det satte også skub i tingene. Fiskerne fik mulighed for at sammenlægge kvoter, og det gav fornyet optimisme og grundlag for, at der kunne investeres og bygges nye fartøjer. Noget, der ikke rigtig var sket noget af de foregående 10-20 år. Og ja, det bliver spændende også at følge udviklingen på havnen og med fiskerier i årene fremover. Jeg har valgt at placere min sten ved søen i Emmersbæk. Det hedder vist Regnbuesøen, men vi kaldte det bare for søen. Og jeg har, som de fleste andre fra Emmersbæk, tilbragt en stor del af min barndom og tidlige ungdom ved søen. Vi fiskede hundestejler og haletusser, og jeg kan sige, jeg tror, jeg er nok den eneste, men jeg har også sat makrelgarn i søen. Det gjorde jeg, da jeg var 8-10 år, så jeg kan sige, at der er ingen makrel i Regnbuesøen. Om vinteren stod vi på skøjter og kælke, og jeg tror også, der er flere af os, der har holdt den første pige i hånden der omkring søen. Jeg giver stafetten videre til Rasmus Jespersen fra Hirtshals Musikforening. Altså Rasmus og de øvrige musikforeninger har, de gør et fantastisk arbejde, og arrangementet med musik under trappen, det er en rigtig flot og vigtig begivenhed for Hirtshals. Og jeg plejer at sige, at Rasmus han har betydet mere for musik- og kulturlivet i Hirtshals, end The Beatles de har på verdensplan. Så værsgo, Rasmus.